lille påskedekoration her er stenen nu blevet rullet fra graven. Kristus er blevet oprejst og møder Maria, og jeg håber, at han denne påskedag også møder dig. Jeg påbegyndte i mandags en lille række af 7 korte påskerefleksioner ud fra Byen kalder Gud. Og i dag, der er vi så nået til den 7. og sidste, og den tager selvfølgelig udgangspunkt i påskens fortælling, som vi finder den i Markus evangeliets kapitel 16. Jesus, sabbaten var forbi. Solen var stået op. Stenen var væltet fra. Men du, Jesus fra Nazaret, den korsfæstede, var der ikke i graven. Du er blevet oprejst fra de døde. Jesus, jeg har hørt om det så mange gange. Jeg tror, det er sandt. Eller jeg tror i hvert fald, at jeg tror, det er sandt. Men har jeg overhovedet begrebet det? Kan jeg ærligt påstå, at jeg tror? Hvad ville der ske, hvis jeg mærkede påskemorgens sug i maven for fuld kraft? Hvis jeg ikke læste det i en bog, men hørte det fra en engel, ville jeg så flygte? Ville jeg være rystet og ude af mig selv? Ville jeg være så bange, at jeg ikke turde sige det til nogen? Oprejste Herre og Frelser, du som har grebet mig, lad mig begribe så meget med krop og ånd, at jeg ikke blot ved eller tror, men mærker, at jeg er grebet af dig. Jeg har ikke allerede grebet det, og jeg er alt andet end fuldkommen. Men jeg jager, eller famler i hvert fald efter det, om jeg virkelig kunne begribe det. Fordi jeg selv er grebet af dig, Kristus, Jesus. Jeg mener ikke om mig selv, at jeg allerede har begrebet det, men dette ene gør jeg. Jeg glemmer, hvad der ligger bagude, og jeg strækker mig frem mod det, der ligger forude. Målet. Sejrsprisen, som du, Gud fra himlen, kalder mig til i Kristus Jesus. Amen. Rigtig glædelig påske.